Hvis man skal bruge billedet fra videoen, det kunne fx være til sit DVD-kort, så kan man gøre det, man finder det sted i videoen, man skal have. Det kan være, vi tager der for eksempel. Og så klikker vi simpelthen bare på vores export frame. Når vi har gjort det, så vælger jeg hvilket format. PNG er et godt format, så bare tag det. Og så skriver I bare, det kan være kost. Og så gemmer vi det ud, der hvor vi vil have det. Nu gemmer jeg det på mit skrivebord. Og så siger jeg OK. Og så kan jeg se, når jeg går ned på mit skrivebord, at der ligger et billede, der hedder kost. Og det ser ud, som det gjorde inden i Premiere Pro før. Det samme kan man gøre ved at gå hen og lægge et billede herop, eller et videoklip derop. Sådan der. Og tryk her. Så gør vi præcis det samme og gemmer et billede ud på den måde.